Ja, byd hjertelig velkommen til vores første kunstner. Yes, og oh, ja. Det der nødstativ, så det her. Ja, så kan jeg slet ikke se folk. Nej, men så kan du bare åbne ned. Nå, ja. Jamen, det er en god idé. Ja. Men den her sang, det spil nu, den handler jo om, at, at vi alle sammen burde få et skæg. Så håbet er jo så, at alle her får et skæg på et tidspunkt. Det er det samme. Hvordan skal man få skæg? Det er selvfølgelig det bane, der er skrevet sammen. Der er de ligeglade. Okay. Ja, okay. den hedder Growing a Beard. One too bad, and one day we'll get you. It's only a matter of time till we make you ours, and we'll wait here as long as we have to. Sooner or later you'll show up here, eventually we'll all have big beards, oh yeah, we're all growing a beard. A man's face should never be bare. We just want some facial hair. We are anticipating everyone's waiting for beards. And when we have beards, people will like us. He'll come up to us and say, hey, that's a nice beard. And we'll get gold and social status and money to cars and a mansion or two, and it will all be thanks to the beard that we grew. Oh yeah, we're all growing a beard. Challenges. Hvad fra Rumænia? Nej, en jeg havde på besøg fra Rumænien, som jeg gav nogle udfordringer. En fra Rumænien? Ja. Nå, så skal du søge på rumænsk nu, eller hvad? Nej, det blev på engelsk. Og den første her. Den første sang
handler om at få det, man gerne vil have. Så den hedder Some Holes in Our Hearts. When they are quiet and bring less joy than harm, they bring less joy than harm. Some holes in our hearts will never be filled until the one itself can be killed. Some holes in our hearts will never be filled until the one itself can be killed. Such is the nature of a delicate end. We wish to have things, and when we get them, we want diamond rings. Some holes in our hearts will never be filled until the want itself can be healed. Some holes in our hearts will never be filled until the want itself can be killed. Some holes in our hearts will never be filled until the want itself can be killed. Så prøv at afsætte. Ja, prøv det. Det betyder, at nogle huller i vores hjerter vil aldrig blive fyldt før det der med, at man gerne vil have noget. Længslen. Den bliver dræbt. Åh! Og Henrik, du har selv lavet melodien. Ja. Så den næste, jeg kan faktisk ikke huske, hvad udfordringen var. Men du bare med dig ekstra, så skal du nok hjælpe dig denne. Tak. Jeg er heller ikke helt sikker på, at jeg sådan er helt enig i det der teksten. Men det skifter sådan lidt. Men jeg tror nok, det var noget om, at man sådan, der var nogle ting, der går op for en eller sådan. Jeg kan ikke huske det. Nå, men den hedder Rebirth. Og der er et, ja. Yeah. Ah, forkert start. I wasn't always nameless, and once I had a name. I wasn't always nameless, and once I had a god and chain. I wasn't always weakest, and was your only truth. By nights I wasn't sickened when I was in my Anders, der kommer med en enkelt sejr nu. Ja.
Og jeg kommer i tre små afdelinger, fordi Inger også er involveret. Det står ikke nu. Inger er altså det ved Inger bare ikke nu. Nej. Det er, er der nogen, der har taget ud halvanden briller? Ja. Det ligger der, han siger til. Halvanden briller. De skal være halvanden, ellers så kan vi ikke se ud af. Vi skal ikke være en halv. Er der en lille? Ja, jeg tror en halv brille, det er vist, at man kan få det. En halv brille. Det er halv brille. Og jeg skal... Jamen, hvordan er det, så tak, jeg har også en halv. Jeg har kigget lige på kop tomme stål. Så kommer jeg bare her. Et miljø her. Klips derovre, hvis det er, Anders. Tak. Jamen, jeg skal synge sang, og når jeg har sunget færdig, så skal I lære omkvædet trestemmigt. Yes! Det er en gammel sang af en, der hedder Paul Coleman. Er der nogen, der kender Paul Coleman? Ja. Han har været i Danmark flere gange. En fra Australien, en mand bor nede i USA. En gammel sang hedder Turn. Turn this life around, turn this life around.
sige this life around, turn this life around. To toner, kig på mig. Jeg gør med hovedet. Tre op. Det er meget, meget simpelt, men synger sådan her. Turn this life around. Og lige så stille til nord.
til at vende om. Ja. Nå. Ja, så. Okay. Lea, vil du hen og sidde på solistolen her? Så vi skal give Lea en hånd. Ja, så tak fordi jeg måtte komme. Jeg vil spille tre sange. To på svensk, faktisk. Så I'm sorry, it's Swedish. Afterwards, I can translate. Nej. Nej. Det går svensk, ja. Ja, og den første sang, det er en, der har fulgt mig i et par år nu. Den handler om at møde nye mennesker. Hvor man får den her følelse af, det var som om, at det var meningen, vi skulle mødes. Og efter at have haft to sabbatår og været ude at rejse og sådan noget, så er der bare nogle mennesker, hvor man tænker, det var meningen, at vi to vi skulle have den nye. Ja. Sorry. Velkommen i midten, så gør også det, hvor du spiller. Og så får jeg den på dansk, fordi så forstår man det lidt bedre. Og det er også igen noget med det her med at møde nogle mennesker, der kommer til at betyde noget for en, så de bliver ens venner. Ja. Hvem kan sigle for uden vind? Hvem kan uden åra? Hvem kan se fra vindens sig? Utan att fylla tårar. Jag kan segla på utan vind. Jag kan orden några. Men här skälla från vännen min. Utan att fylla tårar. Vem kan segla orden vind? Oden att fylla tårar.
hedder Close to You, skrevet Carmenas. Og den har jeg spillet en del sammen med min veninde Mette, som mange af jer kender. Og den, vi sad og prøvede at finde nogle sange, vi gerne ville spille, og så var der en masse fugle, der sang. Så vi skulle finde noget om fugle. Så jeg kan prøve at lægge mærke til, hvornår fuglene kommer. Den her, den er på engelsk.